Det er sygt. I'm missing it. Små. Jeg så, at vi skal først blive nødt til det her. Bare der sker noget. Nej, det er ikke rigtigt. Det er jo rigtigt. Det brænder altså ikke helt så fantastisk. Siger du mig i benet? Det brænder okay, men det er ikke meget. Det var det, du råbte i min røv. Der sker snart noget nu. Nu gik lortet ind. Nej, der sker noget nu her. Her da da. Oj. Lille lammer. Hvad er det? Det ser godt ud, mand. Hvad ser det svedigt ud, mand? Det ser herre godt ud, det der, Christian. Syge farver. Det vil jeg fandme med. Ja. Så den der, hvor der gik sådan en lunde ned. Jeg vil sige, den der klasse. Der vil jeg, du glasse. Det er vist lige en bøde, der. Jeg siger ikke til nogen, Christian. Hvor røg nu? Det er bare Du kan da bare gå ild